Du kan godt tage samtidig. Nej, det kan... Ja, fuck. Det er som om, du er inde i Europaparlamentet. Ja, jeg skal lige med en din konference op her. Jeg på grund af alt det der corona. Hvorfor er det en stemme der? Er det japansk, du snakker? Nej, han har bare fået en hjerneblødning. Han er ved at falde om på gulvet derhjemme. Det er lidt samme. Du kan jo ikke ringe 112, drenge. Det er okay. Han snakker bare japansk. Ro på. Jeg er ikke racist. Nej. Du er japanist. Japanist. Jeg er japanist. kunne godt en 14-dages karantæne. Hvad koster det? Sådan i corona og øre. Okay, slap af. Åh, gud. Du forstår sådan en lille en. Hihihi. Mango sidder stadigvæk og tænker, hvad? Jeg sidder bare og tænker, køb nyt headset. Køb nyt headset. Køb nyt headset. Altså, Mark, han sidder og tænker, hvad er Tines hus egentlig? Han ved det ikke, han forstår det ikke. Det er jo alle andre, han generer. Det er jeg ikke vil sige, selv. På en eller anden måde, så er jeg glad for, at Mango, han har valgt ikke at lade mig... Altså, han ikke deler sin egen stemme, du ved, til mine videoer, fordi... Ej, det er fandme godt, du ikke gør det. Jeg er jo sindssyg, mand. Det ville være ulideligt at skulle høre på sådan en helt 40-minutters video. Nå, Mango, har Mango egentlig set den video, bare går i panik? Okay. Tror jeg. Ja, Ronny har også set den. Jeg har set den flere gange. Han var der. Jeg sidder faktisk under nede til den. Altså, det var sådan en pige, der kom med der. Det kan jeg godt forstå, det. Ja, det var virkelig fræk. Helt oppe i det lystårne. Jeg kom også med den tidligere i dag. Nå. Det har jeg også. Need for speed. Men hvad? Så står det på, at du kører i Elgiganten og køber et nyt headset. Yeah! Ja, det synes jeg fandme også. Ja, det kunne faktisk være rart. Gider du det? Gør det lige, Marco. Fuck dig selv. Ja, hej. Ja, det er dig. Sæt mikrofon i headsetet. Kunne du gøre det et andet sted? Tag den ud. Ja, det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være, at vi andre skal sidde og høre på det, fordi du skal oplade din telefon. Det kan du godt lige få lavet. Og det er nu. Ja. Tænker rigtigt, det er bare kun på sig selv. Jeg skal også kabel i min. Fix, Mango. Oplader der også en controller lige nu. Der er ikke nogen lyd for mig. Jeg lader også min... Jeg oplader alt. Okay, jeg gør det, at Filipen gør det. Han siger noget hele tiden. Ja. Jeg sætter min til at oplade nu. Var der nogen lyde på det? Nej. Nej. Og ikke en lyd. Det var faktisk helt sygt. Hvordan kunne du gøre det, Kasper? How did you do that? Ej, se hvem de har. Der er en, der løber ind i lobbyen. Ja, de er ovenpå. Ja, det er vi i kraften af os. Så mødes vi jo heroppe. Skal der komme noget mere ud? Nu bliver klart nej. Ja, lige herude gang. Ja, der er nomad. Der er nogen over på vinduerne. Hvor fanden satte han ned? Ja, han er oppe i Skyland. Han er oppe i Skyland. Oh, det var ham herude. Hvor fanden fik han sgu den der... Nomad den. Ikke nogen steder eller hvad? Ja, nomaden den tror jeg sidder herude. Nå, okay. Tror jeg. Ja, det er rigtigt. Den, er der nogen dernede? Nej. Jeg tager den lige. Jeg tror, der er nogen sparker. Oh, det var fedt. Det er de drone sparker, det ved jeg. Trækker mig. Marco, kan du ikke lige møde din mic? Jeg tror, der kommer nogen ned fra stærs af. Du har
på altanen. Mhm. Spot ham. Ej, hvorfor kunne jeg ikke se ham? Admin? Nej, Mises deres. Ah, fuck mig, mand. Står noget. Bare skyde den der skide Vulcan Shield der, hun står lige ved siden af det. Bare så frem. Switch. Ja. Bare kom ind til, Faxe. Vi bedip går kameraerne. Ja, hallway. Så vi bedip fucker fucking kamera. Nå. Ja, de droner og longdesk, Faxe. Ja, kommer nu, Faxe. Bare så frem, lige på tag. Longdesk. Kigger på dig. Ved du, er der. Død. Den sidste er inde på A. A. Okay. Oh, et bang. For det der, det der så hacks ud fra alle vinkler. Ej, hvor var det klamt, det der. Hvad mener du? Legit? Det var... What's not to like? I call hacks. I call your mama. No. Hun er på vej på, hun er på vej til det grønne land. Nå for satan. Island? Yeah. Island, ja. Altså Island er jo teknisk set grønnere end... Ja. Kanalskøver. Det er jo bare 30 minusgrader op på Grønland. Fuck, er det sjovt det. Secure the area. Keep the bombs protected. Er der 30 grader? 30 minusgrader. 30. Det er da også 30 grader. Hold din kæft, Ronny. Ja, hvor mange grader er den her vinkel her? Den er så mange grader. Nå ja, ja. Ja. Det kan vi kigge efter, men jeg gælder på, at det skal. Bare rolig, ikke panik, ikke panik, der er læge til stede. Okay, vi har ikke nogen fake. Nej, han er bandet. For helvede, Kasper. Ja. Er det noget, der yellow? Jeg sidder og kigger yellow lige nu. Jeg kigger bottom yellow. Ikke top. Med Thatcher en banner? Ja. Super, så sætter han bare på. Jeg tror, det er Sledge, jeg lige har fået. Jo. Jo, det er det, der en flashbang. Det lyder bare som en EMP. Ah. Der er en mere heroppe, men jeg fik Fatch. Vi skal en der. Fuck. Ja, Twitch er lige nede oppe på top, yellow. Ja, Twitch er lige nede oppe i piano. Okay, det ligner jo meget Thatcher, det der. Nå. Så var det pustet med piano. Ej, de løber rundt der oppe på. Der var en i lobby. Hvad er ikke bandet? Er han ikke? Nej. Hvad fuck bandet? Vi bandet hvad? Jacket? Vi bandet Jacket. Nå, nej. Jeg er tilbage lige med. Ja. Du holder yellow, ikke Philip? Jo. Ja. Ja, de skyder. De åbner sikkert op lige om lidt. Twitch lige var på ping. Twitch på ping bag jer. Stå lige stille med det. Er det Twitch? Er det Twitch? Yep.
virker så en oven på en yellow. Jeg kigger i dem. Okay. Jeg skal nok kigge. Om. En god min. Mhm. Jeg holder øje med yellow, hvis jeg bare holder øje med de to andre engang. Nej, men jeg holder den anden her. Oh. Han er her også. Kommer yellow. Ah, hvordan fanden. 1 op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful. Jeg tænkte du havde den til at begynde sådan, nej, jeg kan godt lige tage det i hende. Det er tid til. Jamen se Ronny, det er jo så meget tillid jeg har til dig jo. Ja, men det er også helt i orden, det er teamspil. Ja. Jeg siger bare, du ved, jeg har mere tillid til dig, end jeg tror de andre har for eksempel, ikke? Nå, ja ja, men du ved, sådan er det. Sådan er det på dig. Tænker jeg bare. Det er også derfor jeg heller ikke gav dig noget med, hvis du har styr på det. Det er fordi, vi stoler på hinanden ordentligt, ikke? Ja, vi chalerer om igen, altså det er bare... Ved du, at styr på det der? Ja, lige præcis. Mutte? Mutte? Han er ikke engang tilbage nu, er han? Nej, det er han ikke. Secure the area, keep the bombs protected. Nej, jeg fik mute. Det er stedet, hvor vi ikke kan bore ham. Gør vi det godt. Ja, hvor? Et eller andet sted. Siger du, Philip? Et eller andet sted. Et eller andet sted er okay. Nå, men altså, sig vi ikke kan bore ham, altså. Selvfølgelig vil du bore ham. Jeg sætter ham ved vinduerne. Ja, lige præcis. Der er lidt castle på. Nej, jeg prøver at holde arkivet så. Nej, du gør ikke. Okay. Så kommer stille en mute herover også. Hallo? Hallo? Nå, nu slapper du ikke. Ude siden skulle du din idiot. Ude siden, for helvede. Slap nu af. Spiller ikke med ham normalt. Okay, hvad var det der? Droner for yellow. Øh, nej. Jo. Ja, de kommer ind på hjælp. Det var finger, tror jeg. Ja. Det var op ovenpå. Over hjælp. Mark. Fuck, nej. Ah, du prøver at komme ind der, hvor du sødt. Der er mute på. Haha, se det bjekket. Ja, den har ikke set komme, hva'? Nej. Ah? Bare prøver mig. Du har en dark cube med mute. Ja, jeg er oppe på yellow. Jeg holder det oppe i døren. Jeg bliver smadret klaveret. Okay. På yellow, top. Er du deroppe med dip, eller hvor kom du? Hvor der er. Hvor er det? På spire ud eller? Hvad fanden er der gået? Yellow. Ash halvt liv. Ash løber op, løber ind videre mod den der øst trappe. Ja, jeg prøver at holde. Nej. Oh, fuck. Nå, hun har taget hatchen, ja. Hatch, Philip. East, ja, men der er også en east. Ronny. Åh, jeg sidder noget lort her, ja. De planter her. One friendly operator. Jeg ved ikke, hvor her er. Der er ikke smakker. På penge for helvede. Åh, ja, men jeg kunne ikke se det. Ej, Ash ikke slår sig alle sammen i det. Nej, det var Ash. Jeg ved ikke, hvor IQ er. Er det kun mig, der spiller? Ja, da. IQ, jeg penge IQ. Åh, som stod så derude. Jeg kunne ikke sige dit tag, Kasper, jeg var sådan, hvor? Så hold din kæft! Næ. Så Philip, de har den farve, der hedder rød. Ja, det ved jeg godt, men når man er rød grøn blind... Jamen, jeg har slået tag fra, så jeg kan bare se det, for jeg synes,
Vi vil bare lige forstyrre mig mere, end det hjælper. Næ, jeg er bare rød grønbøn. Hey, man, jo Remi. Jeg kan bare se sind noget på vores skærm. Nå, da du snakkede om det, så lidt fra den her video der, med Rainbow Six Siege. Nej, det gør det ikke. Tror vi, de er ovenpå? Nej. Ja. Kasper? Jo. Nej, nej. Jo. Nej. Jo. We need to locate a bomb. Nej. Jo. Skal vi ikke en dag køre Formel 1, hvor vi stiller damage til simulation? Det havde vi i går. Nå. Så det kan vi godt, Kasper. Skal vi godt? Det synes jeg, vi skal gøre, Kasper. Det lyder en fed idé. Vi gør det i dag, hvis der er. Nej. Nej. Eller Bella. Det var kraftigt med et sjovt navn til hende. Hov, til højre, venstre, Philip. De har ødelagt vinduet på yellow. Nej. Der er også en Ella på yellow. Nej. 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 Sæt mig nok også i yellow, det der. Så er der ikke at søge klare, Philip. You have located a bomb. Listen below. Så en dog. Smukke. Jeg har der main desk lige nu. Så. Spottet. Op og ind. Der burde være en bandit hernede omkring. Jeg går ind på East. Ja, bandit, han er der nede. Jæger her. Ned mig, eller? Ja. Der står stadig en jæger på tag. Vi vil lige over til højre. Han står ved, hvad hedder, rotation. Død, godt. Gå ned på bomben, vi vil lige med det samme. Den er lige under dig, bomben. Under dig, under dig! Hvor er jeg henter den? Ronny, lige foran dig. Nej, det er Kasper ikke noget. Jeg planter. Hvor er du henne? Hvor fanden er du henne? Åh, fuck, gå helt dernede. Shit. Han har støttet folk. Long desk. Front desk. Front desk. Front desk. Åh, sådan. Oh my god. Så hopper du også. Og hvad siger du, at der er en under dig, så hopper du bare ind. Bare. Jeg skulle ikke noget begynde at... Wow. Altså, stiv i det. Hvad? Hvad? Det er altså ikke sjovt sagt. Okay, hver dag. Sindssygt bedst med. Sindssygt, man. Vi har en håndværker, der tager stiv i det. Han har altså også... Han har også fået en størrelse efterhånden. Det er helt sygt. Hvor gammel er han? Ja, han er næsten lige blevet 40. Er han tømmer? Ja. Okay, jeg tror godt, at jeg ved, hvem det er. Hvad er der nede? Michael? Ham kender jeg godt. Du kender ham godt? Ja. Griner han nok. Ja, han har jo... Jeg ved ikke, om han stadig gør, men jeg ved, at han har gjort det altså før op til, og han er seriøst blevet stor af det. Eller... Jeg kender ham ikke, men jeg ved, hvem han er, fordi jeg træner det samme sted som ham. Ja. Så... Nå, så kender du ham jo. Ja, ja. Jeg kender ham bare alle mennesker ude i Nordsjælland, hva'? Ja. Fy for helvede, siger jeg bare. Du skulle også dele Nordsjælland, din fucking idiot. Hvor er dig? Jeg er en del af Sjælland. Kasper. Roskilde, det er ikke Nordsjælland. Kasper, du skal seriøst bare lukke røven, altså falset, der gælder det. Du skal seriøst bare tage og slappe af og give dig ned og styre din attitude. Fuck hovedet. Ja, mens jeg går med hængen. Fuck dig. Det er rigtigt nok. Okay. Men du er en del af Nordsjælland? Nej. Nej, nu stopper vi. Nå, han spawnpikker igen. Samme vindue. Nej, han gør ikke.
Hvorfor skider I ham så ikke? Ja, hvorfor Mango er i gang? Nej, det var også mig. Skal ikke give Mango credit for noget, jeg laver. Det skal ikke give ham credit for noget, jeg laver. Det var Mango. Det var ikke give mig credit for noget, jeg laver. Det var Mango. Hvorfor Ronny bare smider bunden, og nu tager jeg ham. Ja, Ronny. Jamen, fordi jeg ikke skal ikke have den. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde den. Det er en fejl. Au. Nå. Jeg ligger ind til venstre på office. Ah, du har den helt op, Mange. Fuh, ja. Ella sidder helt nede øst. You have dropped the diffuser. Please see we trade. Finally, last operator standing. Er det bare mig? Ja. Ronny, ej. Har du synes ikke den der store skærm, der siger, hvor mange der er tilbage? Jo, jo, jo. Men så vågn dig op. Der er Claymore på den der, hvis der. Var der ikke lige en, der jumpede? Kom nu. Kom nu, Hanse, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Skyde den, for helvede. Bare kom i gang. Er i gang? Kom så. Bum. Ja, mand. Ekstra kill. Fedt. Det er digger rush. Det er det store holdvinkler. Det er dig, der skal ind til den. Husk det nu. Der er ikke nogen der, Onni. Der er ikke nogen. Det er et vindue. Det er en dør. Og du kigger ind ad vinduet. Yes, hold videre! Luk nu røv. Det er endnu et vindue. Hold nu kæft. Ti stille. Okay. Så bliver jeg wallbanget. Eller på ping. Ja! Nej! Hvor dårlig, Ronny. Ja. Jeg vil sige, det der på, hvad hedder det... på dog, det var ikke... Nej, det var ikke helt... Jeg var bare lige 10 sekunder efter. Ja. Det er jo så heller ikke så lang tid i sådan et spil her. Det kan jo ske, altså. Der har jeg sin mikrofon om næsen. Jeg kunne bare høre, hvor vildt de gjorde det. Nej. Nej. Det var Philip, som det var, der gjorde det. Det ved jeg godt. Jeg irriterede bare Ronny ved at forklare ham, hvad han kiggede på. Hvad er Mie ved at pille dig i røven eller hvad? Ja, mig? Nej. Så er det ikke, så lyder det ikke så ubehageligt, så er det bare... Ah. Ej, det var ikke... Vi er ikke igen i dag. Nu igen bare, altså. Du skal ikke forkæle mig på den måde. Ej, skat det Og så beder hun mig lige om at hoste. Og så bang! Så er det direkte i karantæne. Der er mute på vejen til A ude fra Yellowstone. Nej, der er ikke. Der. Nej, der. Der. Nej, Philip, går vi ind op om på? Yes. Nej, der er ikke. Der er sgu da åben hernede. Okay, lad Heartbreeze op klar. Nej, det er det. Nej, det var tæt på. Der er en, ser det ud til. Fyr. Holder døren. Eller der yellow døren her. Yellow døren. Shockwire destroyed. Ja.
kommer ned. Jeg er lige ude fra dig, Faxe. Ja. Jeg er inde. Jeg pusher yellow. Jeg er på side. Ja, der var en oppe hos mig. Ella er oppe ovenpå. Hun er... Helt ost. Sopig. 4 sopig. Ah, kom ned der. Jeg kigger der. Yellow. Du er lost. What? Okay, yellow. Yellow. Bandit. What? Sidste køkken. Sidste køkken. Wow, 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 wow. Sådan, sådan. Det er så fucking mærkeligt ud med bandit, mand. For lad kigge væk, drenge. Det der, det var sådan lige... Nå! Min finger gled så hårdt, mand. Jeg kunne bare stå... Ja, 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 ja. Ej, hvor jeg hader jer alle sammen. Ja, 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 ja. Nå, min finger gled. Sagde han også i går. Jamen, det er også derfor, jeg ligger nummer 4 på scoreboardet. Min finger gled. Ja, det er også derfor, jeg ikke har kørt flawless. Det er fordi, min finger gled. Jeg har bare suttet så meget på mine fingre, så det er helt vildt. Nå. Hvad? Jeg går lige en halv... Nej, jeg ikke synes, vi kunne godt nå det. Ja, ja, det er perfekt. Jeg smutter her, sådan, lige nu. Her, 5 minutter over. Nå, nå. Nå, nå. Jamen, jeg har lige en...